slå du ham ihjel? Ja, man har været i den over en længere periode. This is the test vloggings. Kan man høre min stemme? Jeg føler, jeg kan høre mig selv rigtig højt ind i den her boom mic. Let's go. Prøv lige at slå, ja. Bro is in a dangerous place. You're missing all the content. Ja, hvorfor hvem har givet ham kameraet? Hvad siger du? Fuck siger du om mig bare? Hvad siger du? Har boom kran i hånden, hvor? Altså hvis jeg går hen til den mic, så er jeg kæmpe hjælp ved mig. This is a final goodbye. Jeg mener, der er kæmpe hjælp, hvis jeg står lige ved sådan af den. Det der sidder der røv buggy. Nå, jeg har nu. Ja, Hvad har du? Ole, hvorfor slog du ham ihjel? ja, man har været i den over en længere periode. What the fuck? Jeg har vidst, det her. Hvad kan jeg sige? Han var stadig.